op, godt kan forlænge den med 10 meter. Men ellers skal præsteres for at komme med i pull-off. Det er et træk på 100 meter. Og det vil sige, at Rasmus Højen, han skal passere det ternede flag herude for at være med. Vilko,
Det var sandt ikke andet op, det der. Det er Vigård, Van Ors, Meral, der skal forsøge sig. Lady Green. Og skal vi så have en grøn over kælde, måske? Ja, det skulle da gerne have præcis cylinder med, ellers så bliver det ikke til mig. Kom igen, kom igen, kom igen! Ja, hun har da det vildt i røret. Spørgsmålet er, om hun er helt i røv. Og den, han står med derude til højre der, det er altså æderflask. Nu skal han ned og smaske mig afsted. Ja, det var sådan, Tyra gjorde sidste weekend. Han tog de der 8.000 omregninger. Så er vi klar til Mod Control på bane 1. Hollandske Mod Control med Tom van Eyck. Så er vi klar til Valtran fra Holland. Ja, ja, ja.